Velkommen tilbage. Tak. Hvordan er det at være tilbage? Fedt. Har du savnet det? Ja. Mere end jeg savnede at være hjemme. Velkommen tilbage. Tak. Hvordan er det at være tilbage? Dejligt. Har du savnet det? Mhm. Hvad har du savnet? Det hele. Det hele? Fantastisk. Hvordan er det at være tilbage? Fedt. Hvad er det, der er fedt? Vennerne. Så du har savnet dem? Ja. Godt at se dig igen. Jamen, vi var jo rigtig kede af faktisk, at vi blev sendt hjem fra julemærkehjemmet. Da vi først var kommet i gang og havde været heroppe i små 4 uger. Så det var rigtig, rigtig øv, at man skulle afbryde opholdet. Men nu er vi tilbage igen. Og det er mega fedt. Ja, det er rigtig, rigtig dejligt. Og vi glæder os til at komme i gang igen med det hele. Ja. Så er vi endelig tilbage på Killemose. Vi har længe ventet på at kunne få vores dejlige børn tilbage. Og nu er det lykkedes os at kunne åbne op i en konstellation, hvor vi har fået 10 ud af vores 24 børn tilbage. Og det har været fantastisk. Det har været dejligt at se dem alle sammen med glæde og smil i øjnene. Og de har mødtes med deres gamle venner, og vi har fået fordelt værelser på den corona-rigtige måde. Og har taget alle forholdsregler og er helt klar til det ophold. Vi glæder os rigtig meget.